Riemann overlapper med Soler. Og der Soler i nettet til 1-0 efter 31 minutter spil. Og man er vel lige ved at sige efterhånden, som vel kun mangler et kvarter, at man er ved at mene, at et enkelt mål måske kan afgøre den her pokalfinale. Og Lars Lundqvist tilbage til Erik Soler. Og meget præcist højrebindspak ind ved den ene stolpe uden chance for Schmeichel. Henrik Jensen, den frispark er der. Muligvis havde det været en fordel, at Henrik Jensen fortsætter, men det er så let at se ude fra. Det er Vilfort, og så er den der. Vilfort til 1-1 her i de sidste minutter. Og det var Kent Nielsen, der var med op i angrebet. Det er helt fantastisk det her, der er spillet på overtid. Og man lagt tid til, og nu er det Brøndby-tilhængerne, der jubler. Hætte på tværs af Henrik Nielsen. Undskyld, er Kent Nielsen til Kim Vilfort. Her har vi det. Tøver overhovedet ikke derinde. Resolut scoring af Kim Vilfort. Lundqvist helt fri, der scorer til 2-1. Der stod de helt stille dernede i forsvaret. Spillet kun 5 minutter, og det kan nok hjælpe på det fysiske moralen hos AGF. Lars Lundqvist helt fri og prompte udnyttet.